Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Losberg. Jeg mangler min bil. Den kommer lige i tanke om, den står nok hernede på marken. Og der er jeg faktisk nødt til at rende ned. Så det gør jeg lige. Så der er jeg faktisk om et øjeblik. Så vi ses. Så fandt jeg den faktisk. Men det skulle du nok have gjort uanset hvad. Og den skal vi lige bruge i dag, fordi i dag skal vi faktisk rundt og se, om vi kan få gjort klar til noget, hvad kalder man det? Hvad kalder man det? Vinterarbejde måske. Vi skal gå klar til nogle af de ting, vi skal lave, når der ligger sne. Fordi der kan vi jo faktisk ikke enten fodre dyr og skovsne. Så jeg skal lige ned og købe mig en motorsav. Ikke fordi vi skal bruge den i det her afsnit eller episode, men så har vi den. Og den skal vi jo bruge lige så snart vi kommer så langt. Så kan vi lige åbne døren. Og kædesav, kædesav, steel, Husqvarna, Johnson, McCulloch. Jeg er nok mest til den der. Sådan en har jeg allerede. Hvor har jeg den henne? Og så hopper han lige en gang. Det var da mystisk. Det har den da aldrig rigtig gjort før. Nå. Og det er der nødt til at have lavet om. Men det er jo lige meget. Så sparer vi da lige 1000 dollars. Eller øje, eller hvad det er vi. Det er nok øje, vi har her. Nå. Ja, det var lidt en streg i regning, at det var lige en fejl. Det var min fejl. Men det tænkte jeg da ikke lige over. Det har den aldrig gjort før. Men jeg har selvfølgelig også lige været inde. Og jeg kan simpelthen ikke forstå. Fordi at så burde det jo være X, vi aktiverer handtool med. Og faktisk lige inde og fjerne, sådan at det ikke var musen. Men den er så tænkt sig at bruge musen til det alligevel. Når I drejer på den midterste knap i musen, så kommer den frem. Den der sådan kædesav, motorsav. Og det var faktisk ikke helt planen, at den skulle det. Pyt med det. Det må jeg lige have lavet om, inden vi skal bruge den så. Så ved jeg da det. Vi skal herover have fundet ud af, hvad for nogle træer vi skal have fældet. Og det lyder sindssygt kedeligt. Det er det sikkert også. Men det er vi jo nødt til. Og vi har jo alle dem hernede. Eller alle og alle, der står der nogen. Vi kan lige så godt slukke bilen, fordi vi skal jo egentlig, vi kan lige så godt bare gå rundt. Og så skal vi lige have, det er nemlig fordi, at hvis vi nu ikke selv kommer til at gøre det, kan jeg ikke fælde dem der eller hvad? Det er jeg nødt til at prøve, med han. Det kan jeg ikke. Nu ved jeg ikke, hvordan jeg drejer den motorsav. Det her, det gør der. Det kunne jeg godt. Det var mystisk. Det vi løber hen til en af de andre træer her. Det er jo måske fordi at det her, det er et in-game træ. Sådan der. Hva? Nu kan vi dele nemme se, at den skal fældes. Det her, det var faktisk også det, jeg prøvede hen på de andre træer. Det kunne jeg overhovedet ikke. Men vi skal have dem her mærket op. Fordi at dem gider jeg simpelthen ikke have stående her mere. Nu skal jeg ind igennem alt det krat her. Sådan. Så ved jeg jo lige nøjagtigt, hvad der skal fældes og hvad der ikke skal fældes.
Og det der, det var faktisk egentlig det på den mark her. Det var faktisk lidt træls, jeg ikke kunne det med de birketræer, der er henne. Men planen er at lige få dem fældet, og så lige få det pløjet op herinde bagved. Og så få sået græs i det, så vi egentlig har en pæn lige mark. Og det der, de her stuber her vil jeg også se, om jeg kan fjerne. Men de træer heroppe, den her skrænt her kommer jeg alligevel ikke til at køre op på, så dem lader vi bare stå. Men de to hvide, de to birketræer der, de er faktisk rigtig flotte, men de irriterer mig faktisk rigtig meget. Og så ligger der, ja, den har jeg ikke kørt ned, det ved I. I har set, at jeg ikke har været derovre. Det vil jeg simpelthen ikke have skyld for. Så lukker vi den. Så kører vi videre. Til næste mark. Jeg har faktisk store planer om, at vi skal ordne alle de træer her, som vi lige får markeret til vinter. Og så skal vi nok ud og have lejet noget maskineri til det, fordi det har vi jo ikke andet end en kædesav. Nu ved jeg jo faktisk godt, at det ikke er mit træ, det der. Men jeg har faktisk fået at vide, at hvis jeg har lyst til at fælde det, så kan jeg bare gøre det. Og det har jeg. Jeg kan bare ikke, jeg kan ikke male på den. Det var da faktisk mystisk, var det ikke det? For den står faktisk ret meget i vejen. Og den står faktisk også ret meget i vejen for Niels Hansons mark derinde. Så han synes jo, det er fint, hvis vi gider at fælde den for ham. Så det gør vi da selvfølgelig. Så skal vi om til vores anden græsmark. Der står faktisk også nogle træer. Og flyder. Det når vi inden den bil der han. Det er sådan for transit her, den er bare hurtig. Vi kunne køre vi alt for stærkt. Hvor hurtigt må vi køre? Det kan jeg ikke huske. Ah, hvis vi nu nøjes med at køre omkring 50, så går det nok ikke helt galt, hvis ordensmagten kommer. Så kan vi nok snakke os ud af det, hvis han kun vil have, at vi skal køre 40. Det kan jeg kan ikke se, hvad der står på det skilt der. Jeg ved ikke, om det er fordi solen den bare skinner så meget ned i den, eller om den bare er helt blank. Det var da mærkeligt. Nå, det er nok solen, der gør det. Så, come on, come on. Ja, man må altså ikke, man behøver ikke kun at køre 35 faktisk, men det kan selvfølgelig godt være, at det er her fru Jensen, der lige er ude og køre en tur. Så har de jo ikke så travlt. Man skal også køre pænt faktisk. Nu fræser vi herop. Og så tager vi lige en runde og ser, om der er nogle træer, der er åbenlyst er rigtig irriterende at have stående. Det kan vi jo lige passende gøre, mens vi kigger herudefra. Dem der er inde, de står faktisk fint inde i en række. Dem behøver vi ikke gøre noget ved. Der er ingen grund til at udvide marken mere, end den er, for den er faktisk stor nok, synes jeg. Det ser da meget godt ud. Og hvad med hernede? Der er det lidt ujævn. Så er der herovre, er der træer. Dem skal vi i hvert fald have fjernet. Sådan. Og det må vi kunne ved at lige at sprøjte på den her. Det er simpelthen bare en fin rød farve, jeg har fundet her. Ej, jeg tror ikke, man kan lave farven om. Den kunne jeg også. Yes! Og så skal vi have stubene fræst op selvfølgelig, og så skal vi jo have sået græs helt ud til. Kom der egentlig på den? Det gjorde der deromme. Så har vi ikke flere her. Det blev bare rigtig fedt at få den væk. Også selvom vi skal køre ind på vores græsmark. Jeg ved ikke, om jeg tager skade af det om vinteren, faktisk. Jeg tager faktisk skade af, at jeg ligger og kører henne nu. Men det er der ikke noget at gøre ved. Det skal jo gøres. Så har vi. Op på
Mark 53, der er der ingenting, og mark nummer 6 er der heller ingenting, der står i vejen, og så har vi de to store, der er faktisk heller ingenting, der står i vejen for os. Men jeg kunne godt tænke mig, at vi lige får fældet nogle flere træer, faktisk. Og dem kan vi tage. Hvordan kommer vi ind i den skov, der vi lige har kørt nærmest ud af? Det gør jeg ved at dreje til venstre her. Ja, nu ved jeg det. Der skal vi også lige om og kigge. Om i skoven. Vi kan måske endda bare lige snyde her ind igen. Det var herinde, jeg farede vildt ind i en episode faktisk, hvis I kan huske det. Ej, det er heller ikke ret godt for min bil, det her. Den vej har vi aldrig kørt fra. Nu farer det vildt igen. Vi skal ikke derom, vi skal til højre her. Tror jeg. Og så til venstre. Sådan. Så smider vi lige transitten her i vejkant. Og så skal vi ud og se, hvad vi har. Vi skal have ryddet noget af det skov her. Og det kan vi jo sagtens. Og det lyser bare helt op, hver gang jeg maler. Det er en selvlysende. Det er da lækkert. Og den der, og så kan vi lige tage den her, så lige det samme over på den anden side. Så kan vi egentlig bare starte fra en kant af med at rydde træer, lave skovarbejde, og så tager vi lige den her. Så nu ved I alle sammen, hvad vi skal lave til vinter, når vi ikke kan lave andet. Så skal vi selvfølgelig ud og arbejde i noget skov. Så får vi også det prøvet. Sådan. Så kan vi jo lige passe tage en tur herover. Og se om der er noget, der står i vejen her. Så kan vi også køre lidt ræs af han der mark. Se om den kan drift. Det kunne godt. Jeg tror faktisk, den mark her, den, der står det faktisk pænt inde ved kanten. Det kunne jo godt være, at det træ der kunne jo godt... Nej. Jeg tænkte lige, når vi nu laver et forår, så kunne vi jo lige køre i det hul der. Men det kommer det træ der faktisk slet ikke i vejen. De der to træer der, dem skal vi lige have fjernet. De står faktisk ret meget i vejen. Ikke fordi jeg skal afvikle der lige tage os og pløje op her tværs over for at lave det lidt mere. Så vi ikke har det dumme hak. Skal jeg lige se om det var de eneste to. Det var det. Men det må jeg lige se. I hvert fald dumme at komme udenom. Jeg tror maskinerne holder nok bedre til at jeg lige kører ind over et stykke græs, end jeg kører ind i et træ faktisk. Ej, det er ikke noget jeg tror, det er noget jeg ved. Og det hak her kan vi heller ikke gøre noget af. Og grunden til at jeg lige vælger i dag, at det er noget vi gør, det er fordi nu har vi haft to episoder, hvor vi har kørt og så. Og vi skal nok have flere episoder, hvor vi kører sår. Og derfor var det lige et afbræk, hvor vi lige kører rundt og tjekker, hvad vi lige skal have fældet. Så det var lige det var noget helt andet end det vi plejer at lave. Må vi lige køre op til køerne og se om der står noget deroppe eller over ved forn. Fordi så har vi faktisk markeret det meste af det vi skal have orden. Eller det er i hvert fald det vi skal have orden. Så lige når vi er i gang med at save, om vi så lige vælger at save noget mere, det må vi jo så finde ud af. Og så må vi jo se, hvad vi skal, om vi skal fælde det hele. Oh, den marke har vi faktisk heller ikke. Den tager vi også lige. Vi skal det hele rundt. Ja, det er jo en dum bak. Nu hænger jeg fast. Come on.
Så var heldigt, at der var firehjulstræk over transit. Det plejer der ikke at være sådan en transit, men det er der faktisk på min. Der kan vi da faktisk lige, ja. Den der kan vi tage. Og hvad med det her birketræ? Det kan vi nok ikke. Nej, det kunne vi ikke. Vi kan ikke de der små hvide træer. Og hvordan ser det så ud herover? Ja, hvis vi lige tager den der også. Kunne man ikke tage sprøjt på den side og gøre rende rundt på, så jeg kan se. Det var dem. Så er vi af med det hak. Og her kan man nok komme op i en skov. Der er rigtig meget skov, vi kan fælde faktisk, hvis vi har lyst. Så tror jeg ikke... Ej, der ligger den balle der stadigvæk. Den har jeg glemt alt om. Flot. Og de træer der, dem... der er vi egentlig bare stå. Nu er jeg nok nødt til at køre lidt skrå ned her, fordi ellers så kommer jeg til at hænge ned over den kant der. Så er det op til køerne. Jeg tror ikke de store marker oppe i den anden ende deroppe. Jeg tror ikke der er rigtig andet deroppe vi skal markere. Og det tror jeg heller ikke deroppe i foran. Men må ikke lige, vi kan finde et enkelt træ heroppe i køerne. Jo, vi er hernede i den her ende her, hvor de er begyndt. Det skal vi da. De der. Skal vi. Den fik lige et kryds der på bagsiden. Så kan vi lige tage den der også. Den der. Jeg håber på at den ikke ryger ned af skrænt, for så kan vi jo faktisk ikke få fat i den. Den der. Ja, de har jo så godt været i gang. Og kan vi tage sådan en lille der? Det kunne vi godt. Sådan der. Så tror jeg egentlig ikke at der var mere. Ej, den der, den kan godt få lov at blive stående. Forløbig, forløbig. Så tror jeg det var nok line med maling for i dag. Så vil jeg gerne have den lukket min dør. Det vil den ikke. Det kan han ikke. Det var da åndssvagt. Nå. Har det nu også noget med det at gøre? Det må det have. Jeg kunne simpelthen ikke lukke døren, fordi jeg ikke havde alt det der stående i alle hjørner. Så skal vi egentlig bare ned på gården igen. Og så skal vi have fundet en ny opgave. Og det bliver jo nok noget i retning af, at vi skal have noget med noget gødning og noget såsæd at gøre. Så det er vi nødt til at køre ned og hente. Fordi at vi bruger jo utrolig meget gødning. Så må vi lige se om vi kan få smidt os udenom alle de maskiner her. Der er et eller andet stor klovn der bare har smidt med det hele. Det var så mig selv. Men det vidste I godt. Så ind med den trænger også snart til at blive vasket. Sluk. Sådan der. Så skal vi have fat i en traktor og en vogn. Og hvor dagen står vores firehjulvogn han. Jeg tror den står her han bagved. Så den tror jeg lige vi nupper. Og vi har de rigtige gafler på. Og det er ikke noget med at jeg kom til at bakke den her om.
Jamen, hvor dagen står den anden vogn, han, den brugte vi da sidste gang, den med uld på, tror jeg. Ej, vi kan lige gå ind og se, hvad vi kan få for det uld der, faktisk. Det kunne godt være, at vi skulle... Nej, nu kan vi få meget her. Det må jeg heller lige få orden. Uld 6800. Ej, det var faktisk ikke så godt. Men vi kan faktisk få gode penge. Freight yard, det var der, vi ikke skulle have. Det venter vi med. Nu går vi ned og... Eller nu går vi ikke ned, nej. Nu kører vi ned og bruger en masse penge. På en masse gødning. Og en masse såsæde. Ej, så meget masse skal vi heller ikke have. Lidt skal vi. Så vi lige har lidt at gøre med. Så. Og det kommer til at tage lidt tid. Det er jo ikke så nemt at læse. Altid. Men sådan er det. Når vi mangler, så skal vi have fat i det. Så går tiden også godt. Der kom lige en... Hvid for et bronco, eller hvad de hedder, det der. Kunne det faktisk godt være. Selvom vi er i Tyskland, så ligner det nogle meget amerikanske biler. Øj, og jeg kan køre hurtigere end ham. Det tænkte jeg egentlig ikke lige... Det er sjældent, man overhaler en bil med en traktor, faktisk. Men det kan sagtens lade sig gøre. Her i spillet i hvert fald. Og til venstre. Så er det her, jeg skal passe på, for jeg plejer jo nærmest at mig alle skilte ned. Synes jeg, jeg kan huske. Så slukker vi lige den. Og vi er nødt til bare at købe, fordi jeg ved ikke, hvor mange der kan stå på den her. Så vi går ind igen og bruger en masse penge herinde. Han må være helt vild med os. Vi skal have de her... Der er også noget grisefoder. Det skal jeg have. Fertilizer, dem skal vi altså have mange af. 1, 2, 3, 4, 5. 6 af dem, og 1, 2, 3, og hvis jeg har talt rigtigt nu, så skulle vi gerne stå 10 Big Bangs. 2, 4, det har jeg så ikke, nej. Og de står jo simpelthen også dumt. Vi er nødt til at køre lidt frem. Ej, idiot. Sådan. Det var bedre. Det blev der. Så kigger vi lige på det. Se, hvis jeg nu kan jeg så nogenlunde finde ud af, hvor højt den skal være. Det der, det er cirka retningen. Hvis den nu står vandret, så er højden 1,80 meter. Godt. Det skal vi bare huske.
Jeg tror, i forhold til ham, der sætter alt det her ud, vi køber, så er jeg faktisk ikke ret god til at køre med den frontlader, så her tror jeg faktisk lige, jeg har fundet ud af. Fordi han satte det jo faktisk ud hurtigere, end jeg kunne nå ud til traktoren. Hvis jeg lige lader mærke til det, så vup, så stod det der bare. Men jeg ved ikke, hvorfor. Jeg var inde og drikke kaffe. To. Ja, det kommer til at tage lidt tid, men jeg synes faktisk, at se, det er gaflen, der sidder der, det er det. Jeg må kunne gå lige ind i en her. Sådan der, nu er jeg faktisk lige ved at få snuptag. Få fundet af grundprincip. Det kan godt være, at vi bare skal se det her udefra. Så skal vi op på 1,80 meter, cirka. Den glider. Sådan der. Ja. Ja, den tager den alligevel. Jeg vil gerne have dem skubbet så meget sammen her som muligt, fordi ellers kan jeg ikke have det. Fordi jeg lige blev grådig. Men vi kan jo lige så godt købe, så vi har. Det var da meget skævt det der. Jeg synes ellers lige jeg så at den gik forbi. Det gør den da faktisk også. Nej, det gør den så ikke helt, nej. Det burde den gøre. Sådan der. Det var da 6 ud af de der 10-11 stykker. Skulle gerne kunne have, så vi ikke skal til at lægge og køre herned en gang til. Men det er jo ikke nemt, når der er kollisioner på, der ikke lige skal være der. Så det er der, der igen rammer den faktisk. Og i dag er det jo fredag. Og det er jo fedt. Lige at gå på weekend med sådan en episode frem, hvor vi bare kørte rundt og hyggede os med en spraymaling i en hånd. Stort set. Men det skulle jo til. Jeg havde lige lyst til, at vi skulle lave noget andet end at køre så. Og det ved jeg, det er jo også mange af jer, der har lyst til, at vi skulle. Men tingene, det tager bare så lang tid. Og det er jo det, der er lavet lige nu. Så. Det var 1,80 meter, og så er den der på 0. Ah, det kan nemt være der.
lige sådan, der jeg skulle gøre i stedet for. Næst sidste. Det gør heller ikke så meget, at vi har et ulige andet. Nej, den skulle ikke have kurt derind. Det var faktisk selv skyldig, kan jeg se. Bare lade være med at tippe min gafle så meget. Fordi så prikker jeg jo bare hul i den pose over på den anden side. Nej, det ville jeg egentlig ikke have gjort. Nu er der faktisk ved at skubbe den af vognen i stedet for. Det var da også dumt. Så skal 1,80 m og 0 grader. Ah. Hvad var nu det? Nu gik den imod igen, det var da faktisk lidt. Den sætter vi der. Hvis vi kan, hvis vi kan, det kunne vi der. Sådan. Så skal vi have et stroppet fast. Så nu håber jeg, at stropper de passer henover. Så vi kan lige sætte den på her først, sådan der. Ja, der er jo nogle af dem, der... Det er jo faktisk ikke ret godt, det der. Men, hvis jeg nu kører lige så pænt, som jeg altid gør, så går det nok alt sammen. Så kan vi jo lige starte med roseblink. Zoom lidt ud, så jeg har styr på både om vi får alle vores big bags med hjem, og om vi skal til at erstatte en masse skilte. Der kommer ingen derhen, og der kommer heller ingen der, så kører vi. Og hvis der kommer en bil nu, så tager han overhovedet ikke hensyn til, at vi kommer kørende her. Nu dytter han lige om lidt af os. Nå, det hørte jeg i hvert fald ikke. Det var da lækkert. En bilist, der tog hensyn til en landmand. Yes, så er vi faktisk nået rigtig langt. Ej, det er der faktisk mange bilister, der gør. Jeg kan ikke bremse. Det glemmer jeg altid, at den er altså lige er lidt længere om at bremse. Nu er vi nødt til at holde her og vente indtil alle de biler, der er lige væk. Ej, så kommer der derhenne. Klokken er kun 20:02. Der kan da ikke være folk, de kan da ikke have fri fra arbejde. Men hvorfor er der myldretid? Er der kommet en færge ind et eller andet sted? Nej, nej, nu må de lige stoppe. Ja, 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 du kan da bare dreje noget før, din klamt. Se, og uden, uden at ridse hans sidespejl. Det er klart, vi faktisk nemt. Så trækker vi det her hjem. Jeg kan faktisk godt mærke, at der er noget læs på. Der er vel, hvad er der? 8.800 liter plus vognens vægt. Det burde vel ikke være for meget for sådan 137 hestes New Holland. Hvor den vel sagtens kunne klare. Det kan den jo også, men jeg kan sagtens mærke på den, at der er noget læs på.
Så er vi ved at være her igen. Nu spekulerer jeg på, om vi bare skal så alle vores marker i år. Nej, det skal vi ikke. Vi skal have noget at så også til næste år. Det kan godt være, at vi lige tager et par stykker mere. Den store deroppe, den lader vi i hvert fald ligge. For den skal vi have havet først. Det er vores nye såmaskine. Jeg kan ikke så direkte ned i de strå, der ligger chopped straw. Det fungerer ikke så godt sammen med vores nye såmaskine på det map her. Kan jeg nok vide, om jeg kan bakke derind, så den ikke holder uden for hele weekenden. Jeg prøver. Vi gør et forsøg. Nu gør det nok heller ikke meget nemmere, at der holder en traktor og en såmaskine det der. Men hvis jeg alligevel skal til at ødelægge både mur og halmvogn og det hele, så kan jeg lige så godt ødelægge vores nye såmaskine. Ja, nu troede jeg, tænkte jeg, at han kommer ikke ind. Nej, jeg ved, jeg skulle faktisk bare lige have den. Den drejer simpelthen ikke lige sådan som sådan der. Så står der over et træ der. Se, nu kan jeg ikke komme ind for den markør der. Det var lidt træls faktisk. Det gik ellers faktisk, synes jeg, rimelig godt. Ej, hvem har også smidt den traktor og såmaskine der? Store torsk. Ja, I kan godt høre, når jeg koncentrerer mig. Og grunden til, at I kan høre det er, fordi I ikke kan høre mig. Så er det derinde, det der. Så skal vi slukke de rotorblink der. Ej, altså, det står simpelthen også bare flyd overalt. Sådan. Sluk for den. Puha, det skal jeg lige have mig lidt på. Hvorfor spænder jeg af? Det skulle jeg ikke have gjort. Skidt med det. Sådan. Den kan vi lige hoppe op og se, om vi kan få lukket. Der er ingen grund til. Ja, den er faktisk også helt tom. Men det bliver ikke i dag, vi får fyldt noget i den. Den der skal heller ikke stå åben hele weekenden. Så. Jamen vi fik det faktisk noget lidt forskelligt i dag, og lidt noget nyt. Så det var faktisk rigtig sjovt lige at prøve det. Og nu kan jeg se på klokken, når vi har i ånden, at der er kaffetid for bundmanden. Så han samler lige æggene, og så fræser han ind og får kaffe. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. I må have en fantastisk god weekend. Vi ses i næste episode. Hej så længe.